Søndag eftermiddag her på TV2. Det er nu det er tid til at smide havehandsker, vaffelis og hvad man ellers måtte have i hænderne. Og sætte sig foran fjernsynet og se cykelløb. God eftermiddag. Velkommen til endnu en stor klassiker dag her på TV2. Vi er i gang med udgave nummer 95 af storløbet Liège-Bastogne-Liège. Med en distance på 261 km, kuperet, opslidende og med 11 såkaldte kuts, det betyder toppe, bjerge, stigninger undervejs og blandt dem nogle af cykelsportens allermest mytiske. Og så er det jo altså de her Slæk, brødrene Frank og Andy Slæk. Frank Slæk er med igen efter sit grimme styrt i søndags og skulle være okay. Vi har lige set billeder af ham for lidt siden, men vel nok, tror vi i hvert fald, med Andy Slæk sådan lige et par procent stærkere. Det ligner et angreb. Det er et angreb. Chris Anker Sørensen siger farvel og tak til feltet. Så er der røget en spand kul mere i ovnen fra Saxo Bank. Og et decideret angreb her fra Chris Anker Sørensen. Der er folk, der forsøger at gå med. Et lidt pudsigt sted, han stak af, Chris Anker, fordi det er jo opad, han har de bedste muligheder for at skabe et hul. Han gjorde det altså lige før toppen af Vicky. Første mand fra dagens firemandsudbrud er væk. Det er Vys, der bliver hentet her, Chris Anker. Og han ved, Chris Anker, hvad det handler om det her. Han ved, han skal prøve at komme op over først til når de, og hvis de angriber dernede bagfra, han kan komme med. Det er meget, meget svært. Det er ikke knivskarpt moment det her for den taktiske del af Saxo Banks overvejelser i dag. Og han er ikke til at se på, for sådan der ser han ud nærmest. Sådan ser han altid ud af, jeg må sige, han elsker det ansigt der, fordi så ved man, så sidder han af sig selv virkelig. Og han elsker det der. Det er det bedste, man kan give Chris Anker. Det er sådan noget terræn. Lidt i stå dernede måske. Begynder at tage til her. Om en cirka 100 meter kommer det stejleste stykke. Det er altså stadig stærkt. Det er faktisk rigtig stærkt. Gauthier. Cyril Gauthier op fra udbruddet. Første angreb på feltet. Astana-mand. Hvad skal der ellers have? Hver mand har gjort den stigning før. Her begynder den at blive stejl. Og så er der Luxembourg-flag. Chris Anker, han kæmper. Jeg synes, de ser mærket ud, de tre lige nu. Og der er feltet allerede. Ja, der er altså ikke blevet lagt i kakkeloven dernede endnu. Der er ikke blevet angrebet fuldt. Slet ikke. Slet ikke. Kæmper ufortrødent, Chris Anker. Og det er altså et stort felt. De kommer op over redut her, hvis de fortsætter sådan. Nu kører de altså forbi. Følger op ned fra Andy Slæk. Over Frank hende. Kolobnev er en specialist i det her cykeløb. Han bliver altså bedre og bedre til at time det. Og han angriber nu. Det er helt sikkert. Nu, ja. Ud til venstre, Kolobnev. Det er helt sikkert. Det er momentet for ham, det her. Afsted med ham. Ja. Momentet for ham. Det er måden, at de andre skal lægges i pres. Næste mand i kæden. Skarp, men der kommer altså et langt stykke, hvis vi kan kalde det opsamling, hen imod den næste frygtelige stigning. Var det Sherpa? Det var det med nummer 17. Kørte altså også stærkt i Flæk Vallon. Ja, det gjorde han. Proces Sherpa.
i front. Forcering fra Andy Slæk. Rebelline med i tredje position. Valverde i fjerde. Det var momentet. Nu skulle der ske noget. Og Frank med os. Der får han lige sagt et eller andet til Kolobnev og fortsætter forbi Andy Slæk. Og hvad gør de andre favoritter nu? Ja, de ved jo godt, at de ikke må lade ham køre. Det er der jo ingen tvivl om. Men det er tidligt, fordi vi ved, at de har andre folk stadigvæk, som kunne sidde og lave det her. De kan ikke nytte noget. De venter til toppen og prøver at gøre ved. Så er de for gode. For snu. De prøver at gøre det for bunden, det her, og det ser rigtig, rigtig godt ud. Det er en forsering, der vil noget. Han må føle sig ufattelig velkørende, Andy Slæk, siden han gør det her på den hårde så tidligt. 20 km skiltet har han passeret. Og de er væk. De er ikke med de andre favoritter. Det er Andy Slæk mod Philippe Gilbert lige nu. Det er ikke en mand, der bare lader køre. Altså. De ved jo udmærket, han er den stærkeste opad lige nu. Som jeg sagde i starten, han er i særklasse. Han vil prøve at gøre det her på den hårde måde. Han ved, han ikke kan slå dem i spurten. Ej, han kæmper Gilbert. Prøv at se, de er altså ikke kommet ned i svinget der endnu. Så stort er det hul. Og nu er der flammer i øjnene på den unge mand her. Ja, det er der. Han ved, det er momentet i hans karriere, det her lige nu. Han er typen. Han kan godt gå rundt og se sådan lidt lalleglad ud, og sådan lidt nærmest teenage-agtig stadigvæk. Men det her blik, det her ansigt, det er altså malet på en mand, der vil noget for alvor. Hvor er det verdensklasse. Der er mig lige sådan noget dernede. Hvem har kørt kontra nu? Der er kommet en reaktion dernede fra nu. Gilbert kæmper de sidste meter. Men den er ikke færdig, den her stigning. Der kommer lidt op og ned her på toppen. Rebellin. I front. Evans i tredje position. Frank Slæk sidder også ude til venstre. Ja, og Evans var måske ham, der har gjort nogle ting her. Han må jo ikke nu med Gilbert foran. Nej, han er låst. Og der skulle han jo altså have gjort mere end de Slæk. Det var hans chance, men han kan altså lave de her forfærdelige ryg. Ligesom om han fik gang i den igen nu, Andy. Gilbert hen over toppen. Ja, det er et fantastisk kør, der er manden også. Hen over toppen her. Den første top. Og der kommer et forfærdeligt stykke til, som ikke rigtig er medregnet som stigningen. Rebellin prøver. Kunne ikke jo vel være det. Med Frank Slæk på hjul af Rebellin. Ja, det kan både blive en dreng og en pige, det her stadigvæk. Det vil sige, at Rebellin er der altså også 100%. Ja. Og det var jo altså en af dem, de gerne skulle af med. Sierra Longo falder tilbage. Altså han har en 9-10 sekunder til de forreste i feltet, og det her kunne godt være momentet, hvor den vil gå i stå ned bagfra. Alice Gilbert bliver der råbt. Hvem var det, der kørt væk der? Andy er der. Og så var der en rytter, det lignede Rebellins trøje. Får han lige information fra motorcykelmanden. Imponerende kørt det her. Det er imponerende, det han laver her. Nå, Andy Slæk må være meget tæt på at komme op. Han er der. Og lige til Gilbert. Han skal lige... flade den lidt ud en gang til. Og så kommer der endnu et stykke opad.
Det ved han godt, Gilbert. Han kender den her, og han skal lige have bagenden med op over her. Har kørt Valverde med Rebellin. Nej, det er Rodriguez, undskyld. Valverde i tredje position. Ja, Valverde i tredje position med den gule cykel. Det er Rodriguez, der er afsted. De kender altså stadig deres besøgstid. Spørgsmålet, hvor langt de er efter. Det er rigtigt de store drenge, der spiller med de store muskler. Escarponi, som sidder og hjælper nu for Rebellin. Ivanov sidder gud hjælp med nu, og han angriber nu. Dybt imponerende. Amstel-vinderen Ivanov. Dybt, dybt imponerende. Det er altså en ældre mand, vi har med at gøre der. Også en stilist er rang. Ja, nu har han altså kørt fra Gilbert. Det er et uhyggeligt svært stykke, det her. Han har kun én vej, Andy. Han har kun én vej, og det er at byde smerten i sig, som han aldrig har gjort før nu op over her. Og tænke på, at han er måske den bedste i verden til det her, og det gør lige så ondt på de andre. Hvis ikke mere. Og den kilometer, der er her nu, det er det sværeste i hele løbet nærmest. Og vi har virkelig en giganternes magtkamp nu mellem Andy Schleck og så de andre favoritter. Ivanov dernede har altså stadig en 10-15 sekunder. Han har stadig hul ned til feltet. Andy er altså foran Gilbert her, skal vi lige huske på. Ivanov på vej op for at bruge Gilbert som en mellemstation. Rækkefølgen Andy Schleck, Philippe Gilbert, Sergej Ivanov. 17 km til mål. Nyt angreb. Det er Roland måske. Og Rodriguez med. Scarponi. Valverde. Sekunder. Holder stadig godt gang i den, Andy. Ivanov. Lige nok knækket mand til Berno. Han prøver at lægge sig ind i gruppen. Så han har altså kørt 250 km på cykel, den unge mand, lige nu. Ja, man kan vel godt kalde ham en stilist, ikke? Nej, det vil være en underdrivelse. Det er godt for langsomt. Jeg vil tro, han har tæt på et minut, når han rammer San Nicolás. Og så skal han altså få en sukkerkris, der ligner Contadors i Paris-Nice, før det kan gå galt. Det får han ikke. Men det er nogle grimme veje, nogle grimme huller. Carlos Sastre. Ja. Lagt sig i front. Der var lige noget svar på tiltag til noget ris. Skulle lige til at sige det, ja. Ja, der var et eller andet der kørende. Men det er heller ikke Carlos Sastre-træning, det her. Men bortset fra det, en glædelig nyhed at se ham så langt frem i det her løb. Og det er altså distancen, der gør det. Han lige pludselig sidder der på den måde. Kilometer. Det er fantastisk. Det bliver et rent triumftog her de sidste 7 kilometer. En æresrunde i Liège og omegn. Og Evans og Kunego. Det er altså 38 næste gang, Rebellin. Men han har ikke mistet den der accelerationsevne, eksplosionsevne på stigningerne. Også en rigtig fuldblods professionel Rebellin, dybt respekteret for sin seriøsitet. Ja, det er stærkt, det bliver sengt. Undskyld, jeg bliver nervøs. Ja, han styrter jo heldigvis ikke så meget som sin storebror. Tyvende
bliver der hul bag ved Frank Slæk. Gunnegaard kæmper for at lukke det. Han har for meget afstand nu, altså. Der er ikke rigtig noget at gøre. 5 km til mål, 1.12. Han kan i realiteten nå at punktere. Uden problemer. Ikke, at det ligefrem skal være en opfordring. Nej, selvfølgelig ikke. Altså Sanchez og Kunigo. Stadig over et minut. Lykkes det for Bjarne Rises hold at vinde det her, så er det hver anden gang, de vinder. Liège, Bastogne, Liège. Det lykkes også med Tyler Hamilton tilbage i 2003. Ja, men jeg skulle sige, at det skulle komme før eller siden det her, fordi hold da op, som du siger, Anna. Der har været meget snak om den her mand. Det første store snak kom vel, da han lavede sin anden plads i Italien rundt. Der trådte han ind i den kaliber, som der hele tiden er blevet sagt, han er og hører til. Jeg har set ham på træningslejre på CSC, hvor de sådan set sagde, han har været bedste mand, og vi tænkte, ja, kan det virkelig være sandt? Altså, manden er 18-19 år. Ja, jeg kan huske, jeg har interviewet ham her, Frank Slæk, hvor for flere år siden, hvor han sagde, jamen, min lillebror er meget bedre. Og dengang var Frank Slæk jo det hotteste hotte, og man sagde, jamen, ja, det kan jo ikke. Altså, er det nu også, kan det nu også passe? Ja, men det nok. Skal jeg lige love for, at det kunne. Han er simpelthen kaliberen bedre end sin storebror. Og det er altså svært, når man ligger op i det niveau der. Se den der gestus. Respekt til lillebror. Jeg har kuldegys over hele kroppen. Jeg er nødt til at rejse mig op nu, Dennis. Og er der to, der står sammen i internationale cykelfelt, så er det de her to slægtbrødre. Der er altså ikke nogen broderlige slagsmål og skærmysler der. Det gør det jo endnu nemmere, når de kan få lov at skifte til at ramme nogle af de her store løb, ikke? Så sidste kilometer for unge Andy på vej op mod Anders. Han får et lille venstresving om nogle 100 meter, og så kan han se målstregen derfra. Rodriguez angriber for andenpladsen. Og så ud til umiddelbart at slå hullet. Og se her et stort felt, der er kommet op igen. Her er Andy Slæk, og det er målkameraerne, der fanger ham nu. Jubler, armen i vejret, har altså taget turen fra talent nu til fuldvoksent fænomen. Den her unge mand på 23 år, Andy Slæk fra Saxo Bank og fra Luxembourg, jubler ud til hele verden. Et hårdt forår for Saxo Bank ender her, og så kan man sige, den der lærer sidst, lærer bedst. Sådan skal det gøres. Andy Slæk sikrer en kæmpe triumf til Bjarne Rises hold, og sikrer sig selv en plads i en af de vigtigste historiebøger i cykelsporten, nemlig den for Liège-Bastogne-Liège. Sådan. Slaget om andenpladsen. Rodriguez. Jeg vil lige tage at sige det der luxemburgske flag alle vegne. Joaquin Rodriguez fra Spanien og fra Kæste Parentar. Så er det Ivan op og Remmel ind. Så ud som om det blev Rebellin eller Gilbert, der kom til sidst for andenpladsen. Frank Slæk og Nicky Sørensen jubler, og Carsten Krohn og Chris Anker Sørensen lige så meget som deres kaptajn Andy. Her går en vinder og en mand. Og her Bjarne Riis. Ej, det må også være et stort øjeblik for ham. Jamen, jeg husker da tydeligt, da de tog dem ind. Der er de, Frank og Andy. Og det der, det er billedet. Det er forsiden af aviserne i store dele af verden i morgen. Det er det her billede. Broderlig respekt. Pressechef Brian Nygaard og holdejer Bjarne Riis. Og jeg tror, der er en tåre inde bag ved de solbriller der. Det blev Rebellin, der tog tredjepladsen foran Gilbert.
Kolobnev. Sikrer også Saxo Bank en endnu en plads i top 10. Og det her billede, det kan vi ikke se for mange gange. Ej, hvor er der forløsning. Ja, det er der. I den arm der op mod himlen. Der kommer den igen, ledsaget af den anden. Hele tandsættet frem. Det er jo lidt ligesom, alle har bebudt det, som vi har snakket om. Alle har sagt, at han skal nok, og det ene og det andet. Men altså, og så gør det reelt. Gør det på en dag, hvor han bliver udråbt til favorit i et løb, som er svært for ham i virkeligheden, fordi at de stærke afslutter, som vi også så afsluttet her til slut, altså Rebellin Kunigo. Jeg troede faktisk ikke, han kunne gøre det færdigt alene i første omgang, da han kom væk. Se, nu skal han have en kæmpe pokal og en kæmpe hyldest her i Ars. Og prøv at høre den jubel. Det er som at være på hjemmebane. Den storebror er blevet nummer 3 2 år i træk på den her scene. Lige den der. Det kan man altså lidt plads til. Så flytter man noget andet. Ja. Potteplanterne. Joaquin Rodriguez. Og med billederne her af nummer 1, 2 og 3 i dette års udgave af Liège-Bastogne-Liège, Andy Schleck, Joaquin Rodriguez, David Rebellin. Ja, så skal vi til at sige tak for nu. Fantastisk forberedelse af holdet hele vejen igennem. Vi gjorde det hårdt, som vi gerne ville. Fantastisk superhold. Og så slutter han det på den måde, at det kan virke ønske bedre. Han sender det signal, vi egentlig godt var klar over, ikke også? Det er et spørgsmål om tid, før han bryder igennem. Det skulle så være nu, jo.